Tror du? Ja. Nej, jeg ved det fandme ikke. Hvad synes du? Det er god, der er 170. Skal vi prøve? Ja. Ej, jeg har kørt med, Nej, er du det? Nej. For helvede. Nej. Du vinder! Ja! Ja! Sådan! Hvor er det sindssygt, det der? Hold kæft, du er rig! Nej! Hvor er det sindssygt! Hvor er det sindssygt! Ja, man! Hvad sker der? Så må du trække det hele ud. Du skal ikke tabe nu. Fuck, mit hjerte, det hoppede ud af hovedet på mig. Fuck, man! Hvad lige $2,000? Jeg vandt lige $2,000. Åh. Er det ikke rigtig penge?